Did it? Tror du det? Tror jeg godt nu også. Det er jo også filmet by også. Det er meget, det spiller helt vildt. Skal vi gå ned her? Selv igennem, eller hvad? Jeg ved ikke, hvordan Frank kommer vælten. I den der brune der, han har fået bunden ud. Den der lampe lyser gul, ikke? Den der foran. Hvad er det? Den der på kameraet, der lyser gul, ikke? Ja. Jamen, det gør nu. Så optager det. Den er rød. Ja, gul, rød, orange. Hvad står der her? Det ved jeg ikke. Nå, fair nok. Der er en lille tysk fælder til at oversætte det. Det kan man lægge på YouTube senere. Når man går her, simulerer også hvad. It looks like that you... Yeah, I don't know what it is. What is it? Okay. So, energy fruit. So okay. Energy, 2 points. Okay, good. I don't know what's inside. No, I only lost my knife one time. Og så er der så meget lys, så bliver det skide god optagelse. Uden tvivl. Hallo, hallo. Hvor er de andre tosser inde? Jeg tror, de lige går ned til lejren. Stress. Vi er også på der er slås lige om lidt nemlig. Hun skal lige have lavet hul i sin goggles, og jeg skal ned og skifte. Fair nok, men der er bare slås lige om snart. Men det er også i orden. Ingen stress her. Ingen stress her. Ja, tilbage.